Det her det er meget grelt, vil jeg sige. Det her det er ikke noget, vi ser så tit. Igen er der nogen, der mener, det er i orden at dumpe affald i Hannerup Skov tæt på Søndermarksvej. Jeg synes, det er rigtig, rigtig træls. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, både fordi vi har nogle rigtig fine genbrugspladser i Fredericia, hvor man jo nemt kan køre hen med sit affald. Og naturen herude i Hannerup Skov er ikke til, at vi skal smide affald. Og det her, vi kan se hernede bagved, som jeg også kan filme, det er jo ikke bare lidt, det er jo rigtig, rigtig meget. Jeg synes, det er trist. Jeg synes, det er rigtig, rigtig ærgerligt. Sådan er det. Det kan jo ikke være så svært at sortere ud på genbrugspladsen. Nej, og det er jo også det, der undrer mig. Altså, jeg kommer jo ofte her i Hannerup Skov. Det er min løberute, min gårute, og kommer tit herude med familien. Og den her skov er jo en fantastisk skov, som skal glædes, er til glæde for rigtig mange. Og så forsøger man på en eller anden måde at ødelægge det ved at smide sit skrald, og det synes jeg er ærgerligt. Og jeg synes også, det er vigtigt, at vi i talesætter og siger, at det her det vil vi ikke acceptere. Og det er jo sådan set, alle borgere i Fredericia Kommune har et ansvar for at holde vores by pæn og ordentlig. Og det her, det er i hvert fald ikke godt for fællesskabet, det er ikke godt for vores kommune. Det er usolidarisk, jeg synes, det er forkert, og det skal også i talesættes. Kunne det ende en eskalering? Når folk ser det her, så tænker man, nå ja, vi smider bare vores affald. Jamen, jeg synes, det er et godt eksempel på, at noget vi skal i talesæt, det at I laver et indslag omkring det, det at vi gør opmærksom på, at det vil vi ikke acceptere, det vil vi ikke finde os i. Vi har igen, som jeg sagde før, et fælles ansvar for at rydde op efter os selv. Og det her, det er jo så nogen fra kommunen, nu skal komme og rydde det her op. Og det synes jeg heller ikke er rimeligt, at fordi der er en eller flere, der synes, det her det var lige den nemme løsning, så skal fællesskabet betale prisen for at sende nogle medarbejdere ud og rydde op efter dem, som har smidt det. Det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Og jeg synes, det er fint, at man i tale sætter det ved det her indslag, og at vi generelt, som Fredericianer siger, det her det vil vi ikke finde os i, fordi vores by, den skal være pæn, og den skal være velholdt, og det har vi alle sammen et ansvar for. Kommunen gør jo, hvad de kan, også i forhold til vores genbrugspladser og skaber nogle rigtig fine rammer. Det ændrer altså ikke på det her fælles ansvar. Vi har et eget ansvar for at rydde op. Og det synes jeg her, der er det et ret tydeligt eksempel på, at der er nogen, der ikke har respekteret de her fælles spilleregler. Og det synes jeg, vi skal gøre opmærksom på og stille dem til ansvar for, dem som har gjort det. Så jeg håber da, at når dem, som skal rydde op her, desværre måtte finde noget, som kan lede til dem, som har gjort det. For jeg synes, de skal stilles til ansvar for det, de har gjort. Kom nu ud og rydde op, fjern det. Og lad være med det her, fordi det her det er vores fælles natur, det er vores fælles skov, det her det er vores by, og den skal fremstå ren og ordentlig. Og det har vi altså alle sammen et ansvar for. Kommunen skal nok gøre sit, og vi som borgere i Fredericia skal også gøre vores.